læseværsdag. Ved de store bakker og den grønne skov har teletoppierne det rigtig sjovt. En, to, tre, fire. Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies, Teletubbies, Sige hej, hej, stort hvor er teletoppierne henne? Hvor er Dipsys hat? Sandslotte. Klap på det. Klap. Stille. Og roligt. Nej. Vindmøller. Ja, se, de er fine. Wow. Fantastisk. Vi ruller den sammen. Parat. Kom. Kom så. Sådan. 3, 2, 1. Farvel. Farvel. Se, de
Igen. Det er et rigtigt plæsevejr. Stille og roligt. Nej. Farvel. Hej. En dag i Teletoppiland var det meget blæsende. Blæseværsdag. Vinden blæste Dipsys hat af. Dipsys hat. Poe prøvede at få fat i Dipsys hat. Poe fanger Dipsys hat. Dipsys hat! Dipsys hat! Dipsys hat! Hvor er Dipsys hat? Dipsys hat. Det er Dipsys hat. Poe fanger Dipsys hat. Dipsys hat. Dipsys hat. Dipsys hat. Hvor er Dipsys hat? Se Dipsys hat. Ja. Dipsys hat. Poe fandt Dipsys hat. Mange tak, Poe. Nu skulle alle tumletoppierne i seng. Sengetid, dada. Sengetid, Ombi-Pombi. Sengetid bare. Sengetid, penge. Tumletoppierne lægger sig til at sove. Tumletoppierne er faldet i søvn. Teletoppierne elsker tumletoppierne.
Teletubbies. Og Teletubbierne elsker hinanden meget højt. Stort kram. Nu siger Tobierne farvel. Nu siger Tobierne farvel. Nej. Farvel, Tinky Winky. Farvel. Farvel, Dipsy. Farvel. Farvel, Lala. Farvel. Farvel, Po. Farvel. Nej. Farvel, Teletubbier. Farvel. Nu går dagen snart på hel, og Teletubbierne siger farvel. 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 Ha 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 ha!